Kom så med den snippert. Det er vist ikke de eneste i skoven i dag, hva'? Nej, så kan vi se vores totale vilde tricks med vores vaporizer. Og lige de drifting skills der. Bare stop nu. Vi skal ikke, jeg er ikke med på, at vi skal drifte lidt i dag. Nu er det ellers masser af sne til jo, det. Jo, men godt nok ikke lige i den her bil. Ikke i den her bil? Nej. Den kan det ellers godt, kan du se. Ja, men jeg kan nok ikke lige så drifte i det. Det er forkert nu, far.